Velkommen til dette lille afsnit om Crop Manager. Den her gang vil jeg fortælle om, hvordan man laver et basislag. Og basislag er noget, vi bruger, når vi skal lave manuelle justeringer, som skal gå igen år efter år. Jeg trykker på basislag hernede, og her kan I se, at der er forskellige muligheder for at taste noget ind. I det her tilfælde synes jeg, at vi skal lave en bakketop, så jeg lægger en bakketop på. Jeg har allerede justeret mængden, så jeg siger, at udsædet vil jeg give 140%, gødning 90% og så videre hernede. Så der kan man lave nogle forskellige justeringer. Nu mangler jeg sådan set bare at tegne bakketoppen på, og der har jeg en bakketop, der ligger her, ind i det område her. Så den skynder jeg mig lige at tegne på. Og skal vi lige få det sidste med her. Sådan her. Og så gemmer jeg den. Nu ligger bakketoppen her, sådan at i de tilfælde, jeg lægger bakketoppen på, så vil den overskrive biomasselaget, eller det lag, som den i øvrigt justerer ud fra. Det kan jo også være jordbundsanalysen, den justerer ud fra. Det betyder, at når jeg står over i tildelingslaget, hvis jeg går ind her og vælger en gødning her, så laver den lige en justering, så betyder det, at når den har lavet den her udregning, så kan jeg faktisk tilvælge basislaget bagefter. Og nu kan jeg gå ned her og lave en justeret tildelingslag, og jeg kan sætte bakketoppen på, og så kan jeg bede den om at beregne tildelingslaget igen. Og nu vil vi se om lidt, at så tegner den basislaget på. Så har den tegnet en del af basislaget på. De her basislag, dem kan man have rigtig meget glæde af, som sagt, i de tilfælde, hvor det er, at man har justeringer, der skal gøres år efter år.